Jeg giver telefonen videre til den person, der har lidt complicated relationship. Jeg giver telefonen videre til en, som var til Tessa-koncert i går. Jeg giver telefonen videre til en, som har en virkelig stor kat, men ikke vil indrømme det. Jeg giver telefonen videre til en, der har fødselsdag i dag. Jeg giver telefonen videre til en, som der har store babbelademadder. Jeg giver telefonen videre til den person, der har shorts på 24/7, når hun ikke er i skole. Nå, jeg giver telefonen videre til den, der blev holdt uden for hele aftenen. Ja, det er så mig. Jeg giver telefonen videre til den, der har grovet flæskesværdschips hele aftenen. Jeg giver telefonen videre til en person, der er meget dirty minded hele tiden. Jeg giver telefonen videre til den, der har virkelig skæve fødder. Jeg giver telefonen videre til den, der har den bedste bunder. Jeg giver telefonen videre til en, som har meget flotte øjne. Jeg giver telefonen videre til den, der er den mest underlige type nogensinde. Jeg giver telefonen videre til en, som aldrig har noget med nogen. Jeg giver telefonen videre til den person, der snakker rigtig sjovt. Nu skal jeg sige noget om Ingeborg, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men jeg har det meget varmt. Jeg giver telefonen videre til en, som fik en banan og en chokoladekiks til morgenmad.